Undskyld mig, de damer. Vi kunne ikke fortælle mig vejen til 1313 Skid Row. Jeg er bange for, at det vil koste $1. No problemer. Det er lige derovre, men hvis du ligesom de 1000 andre flokkes for at se Opby 2, så må du hellere komme tilbage i morgen. Butikken har lukket for i dag. Jeg er altså ikke for at købe kortblomsterpiger. Jeg skal faktisk kæmpe for det. Din dame Det skulle vel ikke være en med blot øje. og flere andre skader. Faktisk så... Det er ham. Hvem tror du er? Bitter du da an, han er en sådan skid herfra, kom ikke tilbage. Ude med dig. Forsvind. De damer. Jeg kommer med fred. Våbenhvile. Fald nu ned. Jeg vil ikke døde på lidt nitrogenoxid. Hvorfor forsvinder du ikke bare, fedt fjes? Audrey har ikke brug for sådan en som dig. Sådan en som mig. Sådan en som mig er meget rar i. Jeg er ikke noget uhyre. Hvad kalder du det så? Jeg kalder det... en arbejdsskade. En hvad? Se, piger. Hvis man har et arbejde som mig, skal man have en vis fascination for menneskelig smerte og lidelse. Lad mig forklare. When I was younger, just a bad little kid, my mama noticed funny things I did, like shooting puppies with a BB gun, poison goopies, like when I was done, I found a pussycat and bashed its head. That's what my mama said. What did she say? She said, boy, I think someday you'll find a way to make your natural senses pay. You'll be a dancer. You have a talent for crossing its prey. Son, be a dancer. People will pay you to be in your your temperament's hot for the priesthood. And teacher will soon you still less. Son, be a dancer. Be a success. Here he is, folks, the leader of the pack. Watch him suck up that gas. Oh my God. He's the dentist that will never be good. Who wants to teeth and bite a market and say, that hurts. I'm not done. Oh, shut up, open wide, here I come! Oh, mama. Say ah. Say ah. Say ah.